Lad os høre den her, jeg kan ikke vente. Skyld, Lamine, Jams. Og hvem var det på knapperne? Det var... Vestelin. Jeg er så bange. Jeg fik også følelsen fra første sekund af beatet, at der var en tydelig inspiration. Skal vi run it back? Prøv at høre det igen. Og skud til Sebastian for donation. Skyld, skyld, skyld og poppen bare lad det. Skyld, skyld, fanger følelsen om natten. Folk de spænder ben for noget, der kunne være så enestående. Tænder i, for jeg prøver ikke at tænke på det. Det blev sent, ignorerer endnu et indgående. Aldrig er vi stillestående, bror man lad os se på det. Skyld er helt andet over, det er så sjældent vi sover. Vælter alle rekorder, hissy som battle hårdere. Bliver det som om... Hissy som battle hårdere. Er nogen der kender det der gamle legendariske klip med battle hårdere, hvor han bliver pissesur på en journalist? Sjovt, jeg elsker sådan nogle referencer. Ja, så spørg dog. Fuck, man. Skud ud til Jacques for donation. Er det sådan, man skal sige det? Jacques. Også en flot donation. Tusind tak. Vi hører videre. Og så den her skal bare høres i bilen. Rekorder. Waving hele nye reform, ja. Hissy som battle hårdere. Bliver det som om vi bagud. M.I.A. hele sommeren. Blæser på California. Regnstykke. For paraply, lad det skyld. Vi bestiller bare en ny. Det kunne flyvende. Frisk, fri, flyvende. Himmel, syvende. Spillet, ikke nyde. Wavy, skyld, skyld. Skyld og poppen, bare lad det. Skyld, følelsen om natten. Skyld. Ui, noget vi lige hørte, det var Jams, der sagde skyld. Og så vil jeg sige skud til Mads. Og til de 10 gutter, der sidder på efterskole og ser med. Skud til hver eneste af jer. Det er fantastisk. Og kan jeg vide, om det ikke er sådan noget, man kan få ballade for? Altså natterand, kaldte vi det dengang. Jeg ved ikke, om det er sådan noget, man kalder det stadigvæk. Hvis der er et eller andet nattevagt, der finder ud af, at I sidder sammen og ser det, bliver han så ikke ret utilfreds? Så er det sådan, at der skal ringes hjem til forældre og sådan noget shit. Hvad var det, jeg ville sige? Hvad var det, jeg ville sige? Skyld, og vi skal høre Jams selvfølgelig. Ja, ja, ja. Lad os høre Jams. Lad os fucking høre Jams. Fanger følelsen om natten. Skyld, skyld. Fortæl, hvad ved de om et skyldning. Fanger følelsen om natten. Vi er langt fra det samme støbning. Ny sten, ned køling. Send vi du til noget frysning. Præsident er min yndling. Så håber de gode til svøm for hvad løsning. Når tsunami den kommer. Flot og stopper. Jeg tror de drømmer. Kigge fuck ligesom. Jeg hader Benny Jams. Jeg hader Benny Jams, fordi han er komplet hjernedød. Hvordan han okay, prøv at høre, høre, høre. Wow, wow, wow. Altså, jeg føler, der er sådan 570.000 ting, jeg gerne vil sige på en gang. Den her sang her, den er på, og det er klart, chatten har ligesom regnet ud, hvor det er blevet inspireret fra. Men det lyder godt, og som sagt, den skal høres i bilen og sådan noget, right? Og så kommer ham der Benjamin Jamo. Hvad fuck har han gang i? Manden er jo skør, like. Nej. Man er skør. Hvornår får vi et nyt Jams album? Like, kom nu. Fanger følelsen om natten. Skyld, skyld. Fortæl, hvad ved de om et skyldning. Fanger følelsen om natten. Vi er langt fra det samme støbning. Ny sten, ned køling. Send vi du til noget frysning. Præsident er min yndling. Så håber de gode til svøm for hvad løsning. Flot og stopper, jeg tror de drømmer. Kigge fuck ligesom nonner. Folder cash money som stunner. Kigge fuck hvad det koster. Hvorfor skulle vi det, hvor vi skylder. Anton på de knapper. Back to back med lamsten banger. Fuck det, vi bestiller. Den mand. Hey, run it back. Hey, hvad skal jeg sige? Skyld, skyld og poppen bare lad det. Skyld, skyld.
skyld, skyld. Fortæl, hvad ved de om et skyldning? Fanger følelsen om natten, vi er langt fra det samme støbning. Ny sten, ned køling, selv vi du er til noget frysning. Præsident er min yndling, så håber de gode til at svømme for hver løsning. Når tsunami den kom, kigge fuck ligesom nonner. Folder cash money som stunner. Kigge fuck, hvad det koster, hvorfor skulle vi det, hvor vi skylder? Anton på de knapper, back to back med lamsten banger. Fuck det, vi bestiller ting nye, lad det flyde, når vi... Cash money ligesom stunner. Ja, og ved du, der er faktisk flere, der siger det nu her. Og det var sådan, jeg havde det også. At flowet og hans måde at angribe det på er så insane, at jeg fucking ikke engang hører, hvad manden siger. Jeg er lige glad, at vi skal høre det vers fra fjerde gang. Og det her, det er lige blevet til en jump-sang. Skyld, fanger følelsen om natten. Frisk, fri, flyvende, himmel, syvende. Skyld, skyld, fortæl, hvad ved de om en skyldning? Fanger følelsen om... Hvad ved de om en skyldning? Det er så åndssvagt, men jeg elsker det. Like... Fanger følelsen om natten. Skyld, skyld. Fortæl, hvad ved de om et skyldning? Fanger følelsen om natten. Vi er langt fra det samme støbning. Ny sten, ned køling. Send bitning. Når tsunami den kommer, flot og stopper. Jeg tror, de drømmer. Kigge fuck ligesom nonner. Folder cash money som stunner. Kigge fuck, hvad det koster. Hvorfor skulle vi det, hvor vi skylder? Anton på de knapper. Back to back med lamsten banger. Fuck det, vi bestiller ting. Okay, hør. Skud til Jacques for igen at donere. Skud til Anders for at donere MobilePay-boksen. Alle der, I er for varme, helt ærligt. Wow, mit hjerte, det smelter. Men hey, guys, I bestemmer, om vi skal run Jumps' vers tilbage. Hvis vi skal det, så skriver I bare B. B i chatten, hvis vi skal høre det vers igen, fordi jeg fatter det ikke. Jeg forstår ikke det her. Like, hvilken fucking planet er den mand fra? Der... Og hvordan kan han stjæle en sang på det niveau? Hvordan kan han... Nej, det er jo Jams featuring Lamin nu. Det er insane, det her. Skyld, skyld, fortæl, hvad ved de om et skyldning? Fanger følelsen om natten, vi er langt fra det samme støbning. Ny sten, ned køling, send dit ur til noget frysning. Præsident er min yndling, så håber de gode til at svømme for hver løsning. Når tsunami den kommer, flok, kigge fuck ligesom nonner. Folder cash money som stunner. Kigge fuck, hvad det koster, hvorfor skulle vi det, hvor vi skylder? Anton på de knapper, back to back med lamsten banger. Fuck det, vi bestiller ting nye, lad det flyde, når vi kom... Og ja, og han og den der linje flere af jer faktisk har skrevet, giver ikke en fuck ligesom nonner. Og skud til Fabulous fra New York, som også har lavet lignende ting førhen. Det, hold nu kæft. Hold nu kæft, mand. Hvad skal man overhovedet sige, mand? Hvordan har vi det med skyld? I ved godt, at det er en heavily inspireret sang af en anden. Men fra 1 til 10... Eller bare de der flames der, hvis I ikke kan holde ud, hvor god den er. Jeg er helt bange for at indrømme, at jeg kommer til at høre den her absurd mange gange. Og jeg synes faktisk, at fin, lad os kalde det originalen, den er irriterende på grund af det der fin, fin, der bare bliver gentaget 15 milliarder gange. Jeg synes, den her sang er bedre. Den her sang kan mere. Og selvfølgelig, Jammo, hvad skal man sige? Ej, jeg ved det ikke. Og vi hænger og hørt sangen færdig, har vi? Nej, vi hænger og hørt de sidste 40 sekunder, for jeg har virkelig stoppet den hver gang efter. Har vi hørt verset 5 gange nu, og jeg havde helt glemt, at vi ikke har hørt sangen færdig. Bro, jeg kan ikke. What? Vi hører resten. Din by, vi er syge, ikke normalt. Ikke talt, der fortæl lige, jeg på fly. Lav Houdini, se mig tryl. Høj som himmel, se mig fly. Lad det skøn, frisk. Fri, flyvende, himmel, syvende, spil ud, ignite, wavy. Skyld, skyld, skyld og poppen, bare lad det. Skyld, skyld. Jamen altså, jeg ved godt, at der er nogen af jer, som faktisk siger sådan, okay, det er måske for meget en kopi og sådan noget der, men jeg kan også godt forstå, hvad I mener, men fin er jo vitterligt bare sådan det samme irriterende ord gentaget. Er det ikke 80.000 gange eller sådan noget? Her har vi selvfølgelig skyld, der går igen. Og beatet er måske også sådan heavily inspireret af. You know what, jeg er ligeglad, jeg forstår det godt. Der er absolut trukket inspiration. Men igen, jeg kan ikke lide fine. Jeg kan rigtig godt lide den her sang her. Så du ved,
you know what? Den nye dreng i klassen vandt. Forstår du, hvad jeg mener? Bro har lige vækket et helt boligkompleks. Ja, jeg er sikker på, at folk i opgangen hader mig.